kørte faktisk helt vildt godt for mig her. Hey, så er det blevet fredag, og nu er det faktisk egentlig meningen, når jeg kom hjem fra arbejde i dag, jeg skulle have ventet til at så ned i køkkenhaven. Men nu har vi jo sådan et rigtig dejligt vejr udenfor, fordi lige nu så er det regnvejr, og det har faktisk regnet et godt stykke tid nu, og nu er jeg så spændt på at se, om det fortsætter resten af dagen, for ifølge den vejrudsigt, jeg var inde og kigge, så her hvor vi bor, der skal det først stoppe med at regne kl. 10 i aften. Men det er jo så ikke sikkert, det holder. Og nu har jeg så fundet min samling af frø fra de sidste mange år, resterne og alt muligt, så det skal jeg lige prøve at kigge på på et tidspunkt. Men fordi det nu regner udenfor, og så ikke rigtig gider at gå ud og blive smaskvåd, så er der jo en god undskyldning for at gemme sig hen i værkstedet. Og så kan jeg lige så godt forberede en anden ting ud over de der frø der, fordi at, jeg har jo de der kasser til at stå, som der skal noget plastik ind i, så det er jeg så begyndt at pille lidt med, hvis ellers at de der 5.000 nye hæfteklammer, som jeg har købt i dag, de virker til den der, fordi at den her kasse, som jeg har her, er der næsten ikke flere tilbage i, og de har så et bestemt mål, noget et eller andet, og så tænkte jeg, for at være helt sikker på at kan få noget, så kører du på tømmerhandlen 10-4. Yes. Så der er ind, og så siger jeg, har I sådan nogle hæftige klammer, og sådan, sådan og sådan. Og det er jeg godt nok ikke sikker på. Og så efter lang tids ruden rundt, blev han så endelig overbevist om, det var til sådan fætter til trykluft, at jeg skulle bruge de der klammer der. Og så kiggede vi så lidt på det, men desværre så havde de ikke nogen, som har de mål, som står på den her, sådan helt præcist. Men så fik jeg så sådan nogle her, hvor det så er lidt nogle andre mål på, men nu er jeg så på, at det ikke gør så meget, fordi at nu har jeg inden så længe, så skal jeg bruge en hel del flere af de der hæfteklammer til et andet projekt. Men nu finder jeg så ud af, om det virker, fordi at nu skal jeg have fundet noget plastik og have banket i den der kasse der, når jeg altså først lige får ryddet op på mit bord måske. Yes. Nu var det så lige før, at jeg var ved at gå i køkkenhaven, fordi at der blev åbenbart lige lidt stillestand i regnvejr, men det var så godt ikke godt, fordi at nu regner det rigtig meget udenfor. Og det er sådan set også godt nok. Nu passede det jo så dejligt med den rulle plastik, jeg havde oppe på bordet lige før, at jeg kunne få lige præcis 4 stykker, som passer til de der kasser der, hvis ellers jeg har målt rigtigt. Og nu skal jeg så prøve at teste de her nye klammer for at se, om de virker til den her. Ja! Fino! Og så fik jeg lige ødelagt i hånden, det her passer, men det er så lige mig. Så er vi klar til prøvelsen med foldning af plastik ned i en trækasse. Det kørte faktisk helt vildt godt for mig her. Det er sådan lige før, jeg tror, det her er måske en af de pæneste, jeg har lavet, fordi at, nu laver det sådan lidt om på det. Og sætte så lige sådan et par mærker med en tus, som jeg lige kunne bruge til at køre efter. Og nu er det faktisk blevet sådan, at der er sådan nogle fine folder her i den ene ende her. Og så er der også nogle fine folder i den anden ende her, som er helt man til hinanden. Og så gør jeg også sådan en ting, som jeg godt kan lide, når jeg laver de her kasser her. Det er, at jeg heroppe, lige ved kanten her, lige laver sådan en dobbelt lag med plads, og så bukker den rundt, fordi jeg synes, det giver sådan en lidt pænere afslutning måske. Og så synes jeg også måske, at det holder lidt bedre her. Og nu har jeg så, hvis kameraet eller skidt fokuserer, nok også brugt alt for mange clips, men nu er jeg sådan rimelig sikker på, at det holder det der.
Nu mangler det sidste så bare lige tilbage, om jeg kan huske, hvordan jeg foldede det der, når jeg skal lave de to andre. Jo. Sådan var! Fire klip, så er samlet sådan en fætter, der er på det plastikpulver i. Ej, det passer ikke helt. Men nu kører det faktisk rigtig godt der, så mangler bare kun én tilbage. Og måske er solen faktisk udenfor. Så blev jeg færdig med mine kasser, og nu er det så faktisk egentlig meningen, at jeg lige ville sætte mig ned og drikke en kop kaffe, når jeg ellers får det hentet ind i køkkenet, men en eller anden fjolrøg har glemt at tænde for kaffemaskinen, så nu kan jeg så lige så godt gå i gang med noget andet, og nu sagde jeg så lige før, at jeg brugte sådan temmelig mange clips til at sætte det der plastik fast med, men det gør jeg så faktisk ikke sådan helt alligevel, og på en måde synes jeg selv, fordi at her over, har vi så den der kasse med de nye clips der, så jeg har faktisk kun brugt sådan lidt mere end en af dem her til at sætte det der plastik fast med. En anden ting der er så, at jeg kan så faktisk ikke huske, at sådan nogle clips der, de kostede så mange penge som de gjorde. I hvert fald der hvor jeg købte dem. Men! Nu skinner solen godt ikke udenfor, men det regner ikke mere, så nu er det vist køkkenhavetid. Ja, nu bliver anden delen af filmen her lidt anderledes, end det plejer at gøre, eller være, fordi at, nu prøver jeg lige igen, hvad jeg sjældent gør, at lave sådan en indtaling på filmen, og det gør jeg så, fordi at jeg vil spare lidt tid, da jeg fisk rundt ned i køkkenhaven, så jeg ikke skulle gå og snakke med kameraet, det ville tage en pokkers tid, og også kan I se, at filmen går lidt hurtigt om lidt, så bliver det endnu værre med, at jeg får mere fart på, fordi at nu hvis jeg skulle have vist alt det, som jeg havde optaget i dag i fuld længde, så ville den her film her i aften have været sådan cirka 40 minutter. Og nu er der måske nogen, der lurer, hvad pokker jeg lige har gang i med det der hegn der. Nogen kan måske regne det ud, og nogen kan ikke. Og fordi jeg satte det der hegn der op, det er fordi, at jeg er ved at gøre klar til at så ærter der i midten af køkkenhaven. Og grunden til at sætte det der hegn derop nu, det er, at for det første, at jeg ikke kom ud i det problem, som jeg nogle gange har gjort med, at jeg er alt for sent for det der hegn, der er sat op, så jeg kommer til at ødelægge nogle af ærterplanterne, når jeg står og fjoller med det der hegn, der får det til at stå. En anden ting, som jeg også har fundet ud af, kan være en fordel ved at stille hegnet op, enten lige når man sår frøene, eller også lige efter man har gjort det, det er, at så har fuglene meget svære ved at grave de der frø der op af jorden. Og det er, der så, det er så derfor, at i år, jeg starter med at sætte hegnet op, fordi så kan jeg putte de der ærter der ned i jorden, lige omkring, hvor det der stykke stoltråd sidder på, på slutningen af hegnet der. Og det har jeg haft god held med før, fordi de første år, hvor jeg så ærter, så var der faktisk nogle gange, hvor vi ikke fik sådan helt vildt meget ud af det, fordi at over halvdelen af dem, de manglede, fordi fuglen havde spist dem. Og til at starte med, så havde jeg så spændt en snor op, så jeg havde bare sådan lige lidt at køre efter, så det bare blev nogenlunde lige. Og den tager jeg så væk der, og så flytter jeg sådan over på de der to pæle, som står der over til venstre, fordi der skal jeg have en række med noget andet i. Og hvis der er nogen, der tænker på, som jeg snakker om nogle gange før, at vi ikke har en sådan særlig stor køkkenhave, men til at starte med, så var vores køkkenhave faktisk ikke større end derfra, hvor den der hjemmelavet kompostbeholdning står derfra, og så ned til hækken lidt bagved. Længere var vores køkkenhave til at starte med. Det var så på det tidspunkt, hvor vi kun havde kartofler i køkkenhaven. Så gik der et par år, så udvidede jeg den så lidt sådan, at den kom ind til den der stolpe der i hegn, som er lige i højre side af billedet. Der er tre brædder af det der hegn der, som går sådan lidt ud til højre, sådan lidt skråt der. Længere var den ikke, men så er det nu her i det sidste år, så har jeg så forlænget den lidt mere, og hvis man kunne se det, så er der en stump tilbage af den der rulle, der som jeg rullede med i starten her. Og det vil jeg så klippe af nu, fordi at nu har jeg nået makslængden på, hvor lang vores køkkenhave den kan være. Og nu er jeg så lige ved at sætte nogle ekstra pæle eller stolper, hvad man vil kalde dem, i hver ende af det der hegn, der er sådan, at der er to. Jeg skal så have nogle flere sat imellem, og lige få tid til at få fundet nogle flere, som det der hegn, der ikke vælter. Det kan nogle gange godt være lidt problem, og det blæser ikke så meget. Nu er jeg så gået i gang med at så de der ærter der, og så hvor jeg plejer ikke at være sådan helt vildt nøjagtigt, når jeg så noget, men nu her i år, så prøvede jeg sådan for sjov skyld at lege lidt med at lige lægge tommestokken, sådan jeg havde sådan cirka de der 10 cm imellem, hvor jeg så ærterne, ligesom at
der er foreskrevet på de der poser, der man skal gøre. Men en anden ting er så, at jeg gør så noget bagefter, som jeg også har gjort de andre år, fordi at, jeg sår dem faktisk en del tættere. Fordi at nu når filmen kommer lidt længere hen, altså på et tidspunkt, så kan I se, at jeg lige sådan står og kigger ned i den der spand der, og hvad I så ikke får at se på filmen, det er, at jeg så faktisk fra den anden side af sår lidt flere om fra den side af, sådan at jeg lige fik brugt de sidste af de ærter, som jeg havde. Og man kan sige, at i år så på en måde, så er det næsten gratis for mig at så i køkkenhaven, fordi at alle de frø, som jeg havde sået i køkkenhaven i år, var overskud fra de sidste år, ligesom jeg viste i starten af filmen, de der plastikbøtter til at stå der med lidt forskellige ting og sager i. Fordi jeg tager alle sjatterne og så blandede hele sammen, og så håber jeg så på, at det mest af det vokser, selvom at der var nogle frø, som jeg fandt derude, jeg var sådan lidt gamle, og det er så fordi, at i for lang tid, så har jeg, nå, men nu skal vi så i køkkenhaven, så fiser man ud, og så køber man en ny pose frø, og så putter man den i kassen, og så siger jeg, der lægger også nogen der fra sidste år, jeg har faktisk en hel del fra disse frø til at lægge også, som er ved at være lidt gammel. Og nu er jeg så ved at være færdig med at så den første række der. Nu står jeg lige og kigger ned i spanden og overvejer, om jeg skal gøre mere. Og det er så det, jeg går bagefter. Nu er jeg så ved at gøre klar til den næste række her. Og hvis der er nogen, der lurer på den der rohak eller hakkejern, der jeg går med der, så jeps, så er det den, som at jeg selv lavede et nyt blad til for et stykke tid siden. Og hvis der er nogen, der kunne tænke sig at se den film om det, så skal de finde den film, som hedder Hakkejern for nyt liv. Der viser jeg, hvordan man sådan næsten gratis kan lave sådan et blad til sådan et hakkejern, der hvis man ellers lige har en vinkelsliber og sådan lidt. Og det, som jeg så er i gang med at så der, det er noget, som jeg synes er lidt tidskrævende, nemlig gulerødder, fordi at det er nogle delen små frø, og efter forskrifterne på posen, så skal der være 3 cm mellem hver frø. Men det er godt nok svært. Jeg tror, det var sidste år, hvor jeg gjorde sådan rigtig meget ud af at prøve at så de der frø, altså noget helt korrekt. Og det hjalp faktisk også, fordi der behøver sig så ikke at tynde ud i dem. Og det er så også en ting, som jeg ikke er særlig god til at få gjort, det er at udtynde sådan nogle ting der. Og nu mangler jeg så kun tilbage, at de lige skal dækkes. Og hvis der er nogen, der lige tænker på, hvad skal jeg så mere her i køkkenhaven? Det kommer jeg så til at se på en anden film, fordi at nu skal jeg kun have tænkt i køkkenhaven i år. Og den sidste ting, som jeg skal have i køkkenhaven i år, det bliver så nogle af de der små planter, som jeg fandt nede i vores kompostbeholder her for et par dage siden. Og jeg har så fundet ud af, hvad det er for nogle planter. Og det får jeg så se på en anden film. Så det var det.